Jeg hedder Søren Stensbo Schmidt. Og hvem er det, du er? Jeg var sekretærchef i Forsvarsministeriet i starten af perioden med aftalerne med Christiania. Fra 89 til 95. Du var inde på tidligere her i dag, at du synes, at Christiania-loven den var lidt aparte. Den var meget aparte, fordi den galt kun for et lille begrænset område af landet. Normalt gælder lovene jo for hele landet, og det andet var, at den ophævede nogle forskellige andre love, der gælder for det øvrige del af Danmark, men som altså ikke skulle gælde på Christiania, bygningsfredningsloven og sådan nogle ting. Hvordan synes du, det gik i dag inde i retssalen? Jamen, jeg har egentlig ikke noget indtryk af det. Jeg blev stillet en masse spørgsmål om, hvad der lå i aftalerne. Det var de første, der blev lavet jo med Christiania og Forsvarsministeriet, og hvad vi havde tænkt med dem. Og det forsøgte jeg at svare på så godt. Jeg nu husker dem, det er mange år siden. Der var et særligt citat, som du refererede til ind i retssalen. Jeg synes, det var meget fint. Hvad tror du, det var? Det har jeg ingen anelse om. Det var noget med et specielt møde med en ung kvinde. Nå, ja, men det er rigtigt nok. Det kan jeg da godt nævne her igen, fordi det var faktisk lidt af en, som jeg også sagde, der en øjenåbner for mig, fordi jeg kom jo ud til Christiania der i 89-90 og ville appellere til, at Christiania skulle indgå aftale med Forsvarsministeriet, fordi når de gjorde det, så fik de jo lov til at være her. Og så var der en, der rejste sig op, en yngre dame, eller en ældre pige, afhængig af hvad man vil sige, og sige, vi har ret til at bo her, eller hvad hun sagde, for jeg er født herude. Og det gjorde sådan faktisk et stort indtryk på mig, at lige pludselig kunne jeg jo se med mine egne øjne, jamen det havde jo eksisteret rigtig mange år. Det vidste jeg jo godt, men lige pludselig ser man det. Hvordan tror du, den her retssag, den vil falde ud? Det har jeg ved Gud ingen anelse om, for jeg ved faktisk næsten ikke noget om, hvad der er foregået efter jeg er rejst. Nå. Hvor har du været henne? Jamen, jeg er på Sydfyn. Nå, okay. Det lød så eksotisk. Ja, nå, jamen, det er da også langt væk. Ja. Altså navnet, når man skal møde herinde om formiddagen, så skal man tidligt op. Men hvad siger du til, at Christiania skal normaliseres? Jamen, det ved jeg heller ikke, om det skal. Altså, jeg er vokset op med i det her tilfælde den anden Christiania-lov, som udtrykkeligt sagde, at man skulle tage hensyn til Christianias særlige egenart, og det havde jeg det fint med. Jeg har det fint med, at de forskellige bydele i København ikke ligner hinanden. Tror du, Christiania får lov til at bestå? Det kommer an på, hvad man mener med Christiania, og jeg ved ikke, hvordan det har udviklet sig, men altså, jeg vil da gætte på, at det er nok kommet for at blive her. Har du et godt råd til christianitterne? Kom nu til forhandlingsbordet.